Ja, vi kører langt pokker i vold sydår i 1,5 time eller noget. Det er et fantastisk område. Det er rent faktisk meningen, at vi skal prøve, om vi kan skyde en impala hernede. Og den døde af det. For helvede ikke den. Ja, impala. Meget fin en. Ja, vi siger jo ikke gerne, hvor den blev skudt hen, men sådan er det. Det må vi gerne. Der blev den ramt. Og der blev den ramt. Og døde af den. Okay. Tillykke med ham, Bjarne. Yeah. Tusind tak. Well done. He worked bloody hard for Jeg må jo så indrømme, at første skud, det var jeg blank forbi klokken tidlig om morgenen. Så det er jo det, jeg må indrømme på kamera. Det er ikke så spændende at skal gøre, men det er sådan kendskærningerne er. Og der er skydeovnen 21 minutter over 10. Der kommer den i bevægelse, og han siger, at jeg skal skyde den lige ind i røv 142 meter, og det er det, jeg gør. Men at den så har kunne løbe med det fatter jeg simpelthen ikke en fucking brik af. I just wonder, I want to see where it go because the guts is broken inside. I checked the guts with a stick. Ja. And it came straight in this way. Ja. I don't know why it didn't. Impala. And what a nice one. Very nice, coming up high. Den er jo meget fin. You wake up. Yeah. Fuck, we worked for that, Johnny. Beautiful pictures here, my friend. One more. Og så har vi jo sådan en professionel jæger, der ligger der og tager billeder. Tracker, he said it went with the others. Yeah. No, it was funny, but he... Yeah. But it was another group. Yeah, it was another group. Yeah. But we are happy. We have him now.